Hej alle sammen. Det er mig, Mads, som altid, og velkommen til et nyt lille afsnit af Detektor-tur. Skal det blive fedt? Skal blive fedt? Jeg har et par idéer her, jeg gerne vil prøve i dag. Jeg tænker, at vi i dag der prøver vi at køre uden boks. Og så laver vi en blind halløj. Detektor-tur. Jeg tænkte, det kunne være meget sjovt at prøve. Så som I kan se, så har jeg sat et nyt kamera eller et andet kamera på. Og det tænker jeg, det primært bliver det, bruger som sådan, hvis man kan sige det. Så det bliver i hvert fald et eller andet med, at jeg, lige snart jeg har et mål, så tænder jeg for det her. Det er ikke noget fancy kamera. Det var det første, hvad hedder det, kamera jeg brugte, da jeg begyndt på det her YouTube-halløj noget. Det fungerer sådan set meget godt og sådan noget der. Det er vandtæt, tror jeg nok, jeg ved det ikke. Jeg er også ligeglad, hvis det ikke er. Det er et gammelt, dårligt kamera, eller ikke går dårligt, det er godt nok. Så, men i hvert fald, jeg tænkte, det kunne være meget sjovt at prøve det her med at se, om vi kan høre forskel på lyden og sådan noget der. Så jeg tror bare, jeg går stille og roligt i gang. Og så ses vi forhåbentlig lige om lidt, når vi har et eller andet super fedt mål. Hej! Okay, vi har måske allerede et mål her. Optager du? Det gør du. Jeg er lidt usikker på det her. Jeg tror ikke, det her det er noget godt. Den bouncer en hel del. Så jeg tænker, vi bare graver. Og så må vi lige prøve at se, hvordan er det. Okay, vi har i hvert fald fået det op nu. Spændende. Vi må sige til, om det her det dur. Om vi skal have bruge det her kamera i stedet for, eller hvad vi skal. Den pinpoint er godt nok beskidt, det var det helt vildt. Hvor er du henne? Okay, du er der. Ho. Hvad er det her? Det er en meget, meget tæret mønt. Okay, jeg tror ikke rigtig, jeg kan få noget frem på den her mønt her. Øv. Jeg håber, I kan høre det. Det har et rimelig godt udslag i hvert fald. Dammit! Nu tabte jeg den forkert. Sådan der. Kan vide hvad det er for en. Ej, nu har jeg ødelagt den. Hvad dammit, der var lige røget en lille flis af der. Damn! Er det en? Det er ikke en enøre i hvert fald. Jeg ved et dalen ikke, hvad det er for en mund. Jeg tror nok, det er en mund. Jeg er ikke helt 100 på det, men jeg tror det. Ej, hvor spændende, mand. Fedt! Okay, så det kan altså godt fungere, det her. Okay, det var faktisk rimelig fedt, det her. Det hjælper i hvert fald det her, som Henrik han fortalte mig her. Det hjælper eddermame, det her med at gå stille og roligt frem og tilbage her. I stedet for de her lange, hurtige bevægelser. Det hjælper de her altså en del mere. Så, men i hvert fald, vi ses lige om lidt, når jeg forhåbentlig har fået et nyt udslag. Og det begynder at regne nu. Shish kebab. Og vi er tilbage igen med et nyt mål. Og det blæser helt vildt. Okay, jeg ved ikke. Jeg synes det her det lyder lidt hen efter jer. Men jeg synes ikke det giver nogen mening. Det er meget højt. Så lad os prøve at se. Jeezy. Okay. Vi kan godt blive enige om. Det kræver altså en del arbejde, eller armkræfter for at, hvad hedder det, at blive ved med at løfte sådan noget jord herop. Noget af det er altså pænt tungt. Nå, hvor er du henne? Du er der et eller andet sted.
Okay, det her det er simpelthen en kugle, eller noget fra en patron af. Men det ser... Ej, det er det i hvert fald ikke. Det er det i hvert fald ikke. Det er ikke noget fra en patron af, eller noget der. Det tvivler jeg eddermem stærkt på. Jeg kan desværre ikke vise jer det, når jeg bruger det her kamera. Fordi det er altså ikke så godt, det her digitale kamera her. Og eftersom det regner og blæser rimelig freaking meget lige nu, så tør jeg altså heller ikke helt at bruge min kærestes, fordi den er jo ikke vant til det eller noget. Så det tør jeg altså ikke helt at bruge. Okay, det er i hvert fald også tomt nu. Okay, vi må da sige, at vi lægger godt ud. Det er da helt sikkert. Jeg håber, jeg skærmer for vinden så meget som overhovedet muligt. Så, men i hvert fald, jeg vil kigge lidt videre, og så ser vi... Det var det, jeg tænkte på egentlig. Kan man kalde det her for smaskvær? Det er smaskmåt. Jeg ved det ikke. Ej, den er dårlig. Den korter vi ud. Vi ses lige om lidt. Ja, okay. Tro det eller ej. Jeg har lige slukket kameraet. Og vi har allerede fået et nyt udslag. Jeg vil sige en ting. At detektoren her, den er eddermame præcis. Fordi når der er, du graver. Og du så lige finder ud af, hvordan overledes det er, det kører. Signal, så 100 gange, så har du allerede gravet op. Det vil sige, en lille spade, en lille skovl her, som jeg har med, det behøver man faktisk ikke engang. Det er lidt imponerende. Okay, den er her. Den er der. Okay, den her gang var det vist ikke noget. Den her gang træk vi vist en nitter. Tror jeg. God damn, det blæser lige nu. Det var da helt vildt. Jeg håber ikke, det irriterer for meget da. Jeg tror nok, det her det er bare en nitter. Jeg er ikke helt 100 på det. Jeg ved det skisme ikke. Jeg tvivler på, at det her det er noget, så... Ja. Men okay, det kunne jo godt have været. Hvis vi har fundet en mønt. Og en knap, og vi har været her i hvad? Max 5 minutter. 6 minutter allerhøjst. Det er det. Så det er da super fedt i hvert fald. Så... Jeg vil kigge lidt videre, og så er vi forhåbentlig tilbage. Og vi har et mål mere. Hvor gemmer den sig henad? Nogle tip på her et sted. Skal vi prøve at gå her? Jeg ved det ikke. Den er lidt svær at finde ud af, hvor den var henne. Så lad os prøve at se. Okay, vi gravede i hvert fald rigtigt, så det her, der er altid en god ting. hvad er det her? Det er også sådan noget... Blæk... Et eller andet, jeg ved skisme ikke, den er svær. De er svære at finde ud af dem her. Jeg har prøvet at kigge efter dem. Jeg har fanget en hel del af dem nu. Eller fundet en hel del af dem, men... Jeg synes ikke rigtig, at jeg kan bestemme mig for, hvad i alverden det er, og de bliver brugt til. Men det giver ingen mening, synes jeg ikke. Men i hvert fald... I mit blæsvær her, det var da helt vildt, som det stormer lige nu. Det var fuldstændig crazy, mand. Så men i hvert fald, jeg er tilbage lige om lidt, når vi forhåbentlig finder noget nyt. Det her spor her, det giver i hvert fald meget. Det må man da sige. En knap, en mund, indtil videre. Og vi lytter kun efter lyden. Jeg håber, I kan høre det også, fordi jeg... Undskyld, jeg råbte. Eller... Jeg håber også, I kan se det. Eller høre det, men jeg har, hvad hedder det... Kontrolboksen, den har jeg inde i lommen. I min indre lomme. I tilfælde af, at jeg skulle give regn. Jeg tror altså, at vi tager nogle chancer. Og for at vi ligesom kan lave de her videoer her, jamen så... Ja. Så er vi nødt til at improvisere lidt. Jeg ved ikke, om det her det fungerer, men at I kan se det hele nu. Så hvis det kan det, så må jeg jo lige lade mig vide det. Skal vi have det sådan her for eftertiden? Eller skal jeg bare komme frem? Eller skal jeg bare optage, når jeg finder noget? Det må jeg jo lige lægge i kommentaren en tur. Så for hvis det er sådan her, så skal jeg bare skaffe en nyt digital eller et andet digital kamera igen. Og sådan noget. Men i hvert fald, jeg vil jump videre, og så ses vi forhåbentlig lige om lidt. Og vi er tilbage igen med et nyt mål. Som igen lyder som noget rimelig lækkert.
hvis vi kan finde det. Okay, lad os lige prøve at rykke. Okay, vi har ikke fået det gravet op. God damn! Okay, så prøver vi lige her igen. Sådan der. Og... Det er altså, hvis vinden irriterer jer, kan ikke gøre noget ved det. Jeg beklager det i hvert fald rigtig, rigtig meget. Det er jeg ked af, hvis der er... Men igen, jeg kan ikke... Jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det. Nå, hvor gemmer du dig? Kom så, Basse. Jeg ved, du vil finde sig mig. Ja. Okay, ja, okay. Okay, det er her i, eller hvad? Nå, det er ikke mig selv, jeg fanger her. Det var det sjovt. Der var du. En knap, tror jeg. Eller måske ikke. Åh jo. En lille fin knap. Det kører meget, meget godt der. Det kan man da ikke sige så meget om. Det kører sindssygt godt det her. Vi graver da i hvert fald ikke skidt op, så det fungerer. Blind detektor, et eller andet halløj, jeg ved ikke helt, hvad vi skal kalde det. Jeg ved ikke helt, hvad det her afsnit skal hedde nu. Men hey, det er da en meget sjov udfordring i hvert fald. Det er det. Så jeg kigger lidt videre, og så ses vi lige om lidt. Og vi har et nyt mål. Som lyder pæn freaking højt. Kan det være en 1600-tals mønt igen? Lad det blive det. Det kunne et og mamme være vinder. En rigtig flot mønt. Det kunne jeg altså virkelig, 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 virkelig godt tænke mig. Lad os se. Okay, der er et eller andet her i hvert fald. Okay, der var ikke nogen mønt. God damn! Wow, det regner og blæser helt åndssvagt. Eller blæser godt i hvert fald ikke. Hvad nu det her, det kan være? Det var pænt meget til. Det kan man i hvert fald godt sige der. Så... Okay, ikke nogen mønt. Men i hvert fald en meget stor genstand. Så det... Åh, gud, altså. Det var da et hammerende åndssvagt vejr i dag. Og det var vejrudsigten, der sagde, at det skulle give dejlige solskin og alt muligt, og jeg går dag. Men i hvert fald, vi ses lige om lidt, hvis jeg ikke blæser væk. Hvilket jeg forhåbentlig ikke gør. Det håber jeg ikke. Det vil være pænt nederen. Vi ses lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Med et rimelig godt udslag her. Enten knap, eller mønt, eller affald. En af delene. Jeg tror faktisk mere, at det her er en knappe. Men jeg skal ikke kunne sige det. Jeg er ikke ligefrem god til de her lyd her. Så, men det lærer vi da i hvert fald nu. Jeg håber i hvert fald også, at I kan høre lyden, ellers så er det lidt øv. Hvor er det? Der var det. Ja, igen. Det her mærkelige noget, jeg fatter ikke, hvad det er. Det giver et hammerende godt udslag på detektoren her. Det der er, altså... Det driller lidt, hvad angår det der i hvert fald. Men hvad det lige er, det ved jeg ikke, så... Men i hvert fald, jeg vil kigge videre, og så ses vi lige om lidt. Det bliver så stadigvæk helt på mig, det er helt vildt. Vi ses! Og vi er tilbage igen. Som I nok kan se, så har vi lige gravet derovre. Og jeg har lige gået herhen til. Og så herop. Og der er et eller andet her.
lad os prøve at grave på det, og så se, hvad det er. Det giver i hvert fald et rimelig godt signal, også det her. Det giver en meget mere stabil. Du kan høre, man kan høre forskel på det, fordi det, hvis det er knapper og sådan noget der, så lyder signalet meget mere stabil i forhold til. Men om det så er, om det så er det, det ved jeg ikke. Det skal jeg ikke kunne sige. Det finder vi ud af, når vi fanger den. Det er i hvert fald et eller andet her. Altså jeg tror, det er grunden til, at detektorerne slår ud på det her. Det er ganske simpelt, fordi det er, det er så meget tygt, eller hvad man kan kalde det, tyngden, et eller andet, jeg ved det ikke. Aner det ikke. Men hey, vi får gjort en ren i marken, og det er det bedste. Og vi har eddermame fundet noget med den her, det er da helt 100. Så jeg vil kigge lidt videre, og så ses vi lige om lidt.